Szene, Träne, die Laterne. Oh, ooh, ooh, you must die. Men jeg skjærer ingen stjerne. Og alle reje i restaurant, den gyldne reje. Min kone, hun har en skønhedsklinik inde midt i det distrikt, så vi beder bare guderne om godt vejr. Godt vejr? Ja, vi beder bare guderne om godt vejr. Vi siger, oh, oh yeah. Vi siger, til leje på Hawaii. Min kone, hun vil så gerne eje en strandpromenade på Hawaii. Så vi beder bare guderne om godt velvetyven. Oh Lord, I'll stuck in low die again. And rolling on the greyhound, walking out if I go. I was just passing through, I maybe 7 months or more. I ran out of time and money. I seems like it to my friends. Oh Lord, I'm stuck in Lodi again. Men det er ikke det første gang, du har været i Østerbæl. Her er corona til en vel. Det er anden gang, vi tager ud og laver en lille koncert for de her personer, der er mere ramt end os andre under coronakrisen, ikke? Og ligesom de er vant til at tage til Sølund Festival og hvad der ellers kan være for dem. Jeg selv svømning og alt muligt er de jo afskåret fra. Så der blev skrevet til jer, som ikke kunne have lyst til at kigge ud på Høvejen og lave et lille arrangement, som i Lene Bredals Gade. Og de siger orkestermedlemmerne selvfølgelig ja til, så... Det er klart, ja. Og det står ud til, at det er nyttigt. Det er hyggeligt at få spillet og spille for den her slags mennesker, ja. Har du andre steder, hvor du kan tænke dig? Altså, hvis vi vil, så har vi vist rigeligt at tage hul på, men nu tror jeg lige, vi trækker lige vejret, og så plukker ud, hvor det er bedst for os at tage hen og spille. Det skal også lige vores musikrepertoire sådan lige ramme, du ved. Alders og sådan, du ved, det nytter ikke, når vi tager på pleje hjemme. Nej. Det vil vi gerne, men nej, det bliver det ikke. Nej. Okay. Men vi siger tak for her gange, og tak for koncerten. Vi siger og god dag. Tusind tak lige måde. Nej.